Hvad lærer man på kadetuddannelsen? Hvad du lærer på kadetuddannelsen, det er jo en, du får en smag på hverdagen som politibetjent, samt så lærer du en masse god læring om kørsel, skydning, førstehjælp osv. osv. Hvad er det, man laver som politikadet? Jamen, det kunne være at begrænse belastningen af beredskabspatruljer, for eksempel at påtage sig bevogtningsopgaver samt transport af arrestanter. Hvad er din oplevelse med at være politikadet? Det handler om, hvem du er, og hvem du gerne vil være. Jo, som politikadet bliver du udfordret både fysisk og mentalt, men du står reelt set aldrig alene, når du er på gaden. Eller på kontor sammen med dine kollegaer. Du lærer også, hvordan man håndterer svære situationer,